og læg af sovs dine brænder du, uden at blive forstyrret. Det må du også undskylde. Det er jeg ked af. Gud, hvor er du smuk. Hvad hedder du? Jeg hedder Jackie. Jeg hedder Ross. Stik mig lige min guldbajer så derovre. Ja, selvfølgelig. Ej, Jackie, må jeg ikke invitere dig på en date efter alt det her? Det er det mindste, jeg kan gøre. Du ved godt, det koster ekstra uden gummi. Jackie, før der var mit liv bare tomt. Vi burde rejse til verdens ende sammen. Jackie! Nej! Nej! Ja, det var sgu synd. Hun havde jo nogle gode tasker. Nej! Nej! Jackie!